Hej og velkommen til fitnessboksning ved IFS. Følg med, så ser I hvor det er henne. Velkommen til lokalet, hvor vi har vores aktivitet. Det er fedt at gå til fitnessboksning, fordi du får pulsen op, du får arbejdet med hele kroppen. Det er en sjov og energisk måde at få brugt sin energi på. Nede i den ene ende laver vi noget cirkeltræning, og i denne her ende laver vi opvarmning, udstrækning og selvfølgelig også her, hvor vi får lov at slå lidt. Velkommen til, og rigtig god fornøjelse.